Hej, her er biltesteren og Dacia Sandero Tech Road. Vi er der, når du har brug for os. Og sørg for, at du kommer hurtigt videre. Book service eftersyn på dinbilpartner.dk. Her er en bil, hvor jeg for første gang længe har sådan et rigtigt had-kærlighedsforhold til den bil, jeg nu kører i. Jeg har jo ved flere lejligheder før sagt, at jeg elsker Dacia primært, fordi Dacia er et discountmærke, som tør stå ved, at det er discount. Men også fordi du får masser af bil for pengene hos Dacia. Især Dacia Duster har en kæmpe plads i mit bilhjerte. Og også den her Sandero har et eller andet over sig. Dacia Sandero er jo en minibil, som ikke ligner alle de andre biler i det benhårde minisegment. Og det synes jeg er tiltalende. Og nu er der så kommet en... Det er måske at tage munden lidt for fuld og kalde den for luksusudgave. Men i forhold til, hvad Dacia plejer at diske op med, så er den her Tech Road variant faktisk pænt meget udstyret. I forvejen er der en Dacia Sandero Stepway, det står også her meget diskret, som ser lidt mere rå ud end en basis Sandero med de her sorte skærmbeskyttere, tagbøjle og så en frihøjde, der er øget 4 cm i forhold til en almindelig Sandero. Den her Tech Road, den har så fået sorte spejlcovers, den har fået en ny lakering, en ny flot rød lakering, som meget fint hedder Fusion. Vi andre vil nok bare kalde den for metalrød. Den fås også i en flot grå nuance, som Dacia har valgt at kalde for Highland. Herinde i kabinen topper Dacia den lige med automatisk klimaanlæg. Den har fået indtræk med røde og grå detaljesyninger. Den har fået en 7-tommer touchskærm med navigation. Og så har Dacia givet den en decideret komfortpakke med højdeindstillelige sikkerhedsseler, højdeindstilleligt rat og højdejusterbart førersæde. Og det er alt sammen meget fint på papiret, noget andet er i praksis. Klimaanlægget for eksempel, det er sådan lidt bla bla-agtigt. I går var vi 2 voksne og 3 børn en tur i Aarhus, 157 km hver vej i 28 plus grader. Og der havde klimaanlægget altså mere end svært ved at følge med til at holde temperaturen bare sådan nogenlunde behageligt for os herinde i kabinen. Og så den her komfortpakke. Det er helt fint, at selerne de kan justeres i højden, men jeg savner, at rattet det kan trækkes hen imod mig og skubbes frem igen efter behov, og ikke kun op og ned, som tilfældet er i den her Sandero Tech Road. Og så hedder det sig, at førersædet er højdejusterbart, og det er det også. Men jeg har efter knap 700 km kørsel i bilen her stadig til gode at finde den helt rigtige sædeposition. Jeg er derimod glad for, at fartpiloten i bilen er af den gammeldags type her i Sandero Tech Road. Den er jo et standard. Og at det ikke er sådan en adaptiv en af slagsen, som flere og flere bilproducenter er begyndt at putte i deres biler. Du ved, den her, hvor den automatisk følger farten på forankørende. Jeg kan jo bedst lide den her gammeldags, hvor du sætter den på den fart, du nu ønsker at køre. Og så er det op til dig selv at sørge for, at du ikke brager ind i noget foran dig. Motoren er en 0,9 trecylindret benziner med 90 hestekræfter og en manuel 5-trins gearkasse. Den fås også med noget, som Renault og Dacia kalder for Easy R gearkasse. Det er sådan noget halvautomatisk pjat, du skal holde dig fra. Diesel er også en mulighed for Sandero Tech Roads, hvor du for 12.000 kr. Ekstra får den med en 4-cylindret 1,5 liters dieselmotor med 95 hestekræfter. Og nu ved jeg ikke, men jeg håber, det er et isoleret tilfælde med bilen her, og ikke et generelt problem, for så har Dacia et kæmpe problem. Men det er som om, at ved mere end 80 km i timen, så står der en ude bagved og hiver i sådan en kæmpe elastik. Jeg oplever flere gange ved høj fart, at det virker som om, at den sådan mister pusten og bremser sådan lidt ned i motoren. Igen, jeg håber, det er et isoleret tilfælde med bilen her, men jeg var lige nødt til at nævne det. Ved sådan en helt almindelig, bare lige ud i Netto efter rugbrød, mælk og grøntsager-tur, så gør den det jo rigtig godt. Vi skal huske på, at det stadig er meget begrænset, hvor meget helt ny bil i den her klasse, du får for 142.000. Men her er det så, jeg ikke lige kan lade være med at tænke på, at du lige nu kan få en helt ny Renault Clio med den samme motor som i bilen her til 3.000 kr. Færre end hvad den her koster. 139.000, så har du en helt ny Renault Clio. Det synes jeg lige, du skal tænke over, hvis du kan undvære de her ekstra 4 cm frihøjde.